Hvad så der alle sammen, og velkommen til. Der står et... Hej børnebrødrene. Der står et mærkeligt link deroppe, men... Nej, så er jeg allerede tilbage til fucking start, mand. Ja, og vi vil bare lige sige noget. Ja, vi har fået en hjemmeside til børnebrødrene. Ja. Så kunne jeg sgu bare sætte spawn point Og hvis der. du hører noget, der knaser, så er det mig, fordi jeg spiser cheese-stickers. Damn it! Det er snart skurt. Eller, undskyld folken. Vent, jeg skulle et bandord. Ikke rigtigt. Nej. Men det var det eneste, jeg bare lige vil sige. Ja, der står, hvad vi hedder deroppe. Ja. Nej, mand! Og der kommer også link ned i beskrivelsen. Det hele er lavet af mig, og det er bare lavet med webs.com. Mand! Ja. Nej, det skete bare ikke. Hvad spiller? Minecraft, jeg spiller parkour. Nej, jeg er ved at miste alt mit liv nu. Nå, men det var bare det, vi ville sige. Ja, håber I vil tjekke den ud, der er lidt af hvert. I kan også hjælpe os. I kan sende mig en e-mail. Wow! Så kan sige noget, hvis I gerne vil foreslå logoer, det må I gerne. Ikke Benjamin? Jo. Fordi faktisk, det... Ja, fordi vi ved ikke... Det er sådan set det som en konkurrence. Det vi logo, vi synes, der er bedst, det vælger. Er det ikke rigtigt, Benjamin? Det tager vi. Jo. Hey, Sander. Sander, ved I hvad? Ved du hvad? Ved du hvad vi skal gøre? Hvad? Vi skal lave en giveaway. En giveaway. Ved I hvad? Det kommer op på min kanal det her. Og på børnebrødrene. Men velkommen. Det gør gamers, der ser med. Ej. Men velkommen til. Det her, det er altså en video med mig og min bedste ven. Bedste ven. Der er mange, der troede, at Andreas er min bedste ven. Det er han også. Men der er ingen, der kan slå ham her. Det er mig. Men der kommer link i beskrivelsen. Både til det er meget sandt. både til EP'en eller nej, både til hjemmesiden og til hvad fanden er det nu, det hedder? Men og til link til hvad er det nu det hedder? Det kan jeg bare ikke huske det her. Når jeg er link til kanalen og hjemmesiden. Så jeg håber I vil jeg håber du vil ja den og kanalen ud. Så vi skal lave en giveaway på den. Og jeg ved ikke hvad en giveaway er. Nej, men det er sådan, så skal I like videoen, den her video. Og så skriv ned i kommentaren, jeg deltager. Ja. Benjamin? Ja. Tis, det var slysvær. Mand. Det her, det er bare så svært, mand. Okay. Men håber I vil håber I vil tjekke kanalen ud, og så skriver jeg bare, jeg deltager. Der kommer ingen subscriber, fordi det får man bare for at få subscribers. Hvad fanden er det noget i hvert fald? Portal Master. Det var bare det. Ja. Vi ses. Hej YouTube. Hej hej.
Og ved I hvad, vi skal sgu da også lige sige... Nej, jeg har ikke rigtig Steve skin. Vi skal også lige sige, hvad giveaway... Holy fuck. Vi skal også lige sige, hvad man vinder af at vinde giveawayen. Der kommer altså 2 vindere. Og... Jeg ved ikke engang selv, hvad man vinder. Nå, videre til hamburgermaden. Okay, men I vinder altså I vinder altså præmien først anden pladsen, altså sidste pladsen. Men nu skal jeg ikke op for meget. Sander, lige stille, jeg skal lige fortælle dem. Anden pladsen, det er hvor man kan komme ind på BB Craft, og det er altså børnebrødrene Craft, altså bare BB. Og I kan også ansøge om det, men her behøves det ikke at ansøge, mand. Og førstepladsen, der får I alle commands. Men I skal lige vide det. Nej, jeg har en idé. Hvad? Benjamin har en byggeserver, og så må man komme derind, og man må være kreativ, og man kunne lave alle kommandoer. Hvad mener du? Ikke den, vi laver let's play på, Sander. Nej, men vi kan lave en anden. Jeg gider ikke til at lave en til. Fint. Men BB Craft er altså en privat server, men I kan sagtens ansøge ind på hjemmesiden. Men her kan I også finde det. Men jeg advarer lige, hvis I gør noget forkert eller sådan noget, banner nogen og sådan noget, så bliver I altså bandlyst. Der er intet, der kan stande her. Der er intet, der kan stande her, jeg gør det. Men håber I vil tjekke kanalen ud, håber I vil deltage, og håber I vil kigge på hjemmesiden. Det var alt for os. Skråstreg mig. Men jeg har lige noget at sige. Hvad? Er det ikke rigtigt, Benjamin? Vi kan begge to godt lide vores skins. Ja, men man kan ikke se mit skin! Jeg er bare Steve. Nå, men tak fordi I så med alle sammen. Det var alt for os to. Aha! Lag. Hallo. Nej, så gik min mus fucking ud, mand. Det skete bare ikke. Ligesom for i dag. Okay, jeg bliver nødt til at stoppe videoen her. Vi ses alle sammen. Goodbye.